Rammen er fantastisk, og forventningerne er tårnhøje, når vi nu byder velkommen til en vaskeægte provinsklassiker i Superligaen. Det er de sportslige fyrtårne i Danmarks 3. og 4. største byer, OB og AB, som skal krydse klinger her på Trefor Park i Odense. Schoop, hans aflevering bliver opfanget af Wirtz, og så OB er sted her. Helenius forsøger at lægge den i dybden til Kuss, der kommer løbende, eller Wigman er det, der kommer løbende der. Og der er fløjtet for straffespark, og der er rødt kort, direkte rødt kort her. Udvisning altså til den unge OB-forsvarer her. Men det er en hård skæbne, både et straffespark og et rødt kort, det må vi konstatere. Og en skidt start for OB, hvis ikke Mads Toppel han vinder duellen. Det gør han ikke. Helenius 1-0 til OB. 2 minutter er der spillet på Trefor Park. Og der er blevet helt stille lige nu. Ja, der er meget stille. Kristiansson får en fin lagt videre her. Esben Rude lægger den ind foran mål og Skovbo. Ja, meget, meget tæt på udligning her. Glimrende OB-spil. Trods en mand i undertal. Over til Lukas Andersen, der kan lægge den ind i feltet igen, og så over i modsat side. Skal Lofoten kommer på tværs her, og så har vi 2-0-scoringen til OB her. Augustinussen står inde på linjen og skubber den det sidste stykke ind over stregen. Og det var ikke en regn at gå til pause på. Og når man tænker på alt det gode, de har præsteret her med en mand i undertal, så havde de egentlig noget positivt at snakke om, men nu er de så lige pludselig nede med 2 forløb, og nu bliver det 3. Sådan. Det er meget godt, og det er meget effektivt. Det er en fantastisk aflevering, og det vil man sige, det er ikke første gang, vi ser det i dag, at OB-spillerne løber i ryggen på OB's forsvar. Patrick Christensen her vender rundt. Lukas Andersen, der gør hen. Det er genialt, det der! Fantastisk aktion her. 4-0 til OB'erne. Sparket finder og 2 OB'er, der ryger på den. Stille og roligt spil herude, og Patrick Christensen der, så laver Lukas Andersen skudfinten, og ingen chance fra Mads Toppel. Så viser han altså det enorme format, han har, og talent, Lukas Andersen. 17 år gammel og udtaget til U19-landsholdet i øvrigt, der skal møde Sverige og Norge her i begyndelsen af september måned. Det er slut på Trefor Park. OB rejser hjem med en sejr på 4-0 over OB. Tangerer dermed deres største udebanesejr mod OB i Superligaens historie. Helenius, Augustinussen, Dalsgaard og Lukas Andersen var OB's målscorer i det her opgør.